På nettet, der florerer der en dokumentar, og den viser, at der er en utrolig splid i jeres stab. Kunne man forestille sig, at der vil opstå yderligere splid i staben, sådan så at DM ikke kan blive gennemført? Ja, jeg tror, du henviser til konflikten mellem undertegnet og Sten, en anden medlem af arbejdsgruppen. Og det var sådan, at Sten og jeg, vi har kendt hinanden i mange år, siden vi var i seniorpatruljen Pauni sammen tilbage i 1998. Og vi har ikke altid været enige, men vi har altid endt med at få lavet nogle rigtig gode ting, synes vi selv. Så det er vi sikre på, at det heller ikke vil stille den her lille overensstemmelse, vi vil skabe noget problemer denne gang. Måske endda tværtimod bidrage til en højere kvalitet, det man får forskellige synspunkter indover.